Temperaturen i går var 17 grader. Vi er i slutningen af oktober måned. Jo, det er der ikke at se, at der er kun ganske få uger, knap 2 måneder, så er det juleaften. Det er ikke til at forstå, når vi har al den her varme i luften, og vi har alt det her dejlige vejr. Men det er jo også derfor, at vi, når vi så kigger ned på startfelterne i forhold til vedløbene, ser så mange heste i felterne, så er det jo fordi, at vi kan jo alle sammen køre og træne fuldstændig, som om alt var nærmest sommeragtigt. Vi har ikke noget at have nogen spekulationer om, at banen er blevet hård, eller der er gået frost i den, eller alt for meget regn, så banerne bliver pløjet op på hjemmefronten osv. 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 Der er faktisk bare basis for, at man kan træne fuldstændig, som man plejer. Og derfor, helt hen i oktober, november måned snart, ser vi så mange heste stadigvæk på startlisterne. Det er ikke i tvivl om. Der er ganske få storløbsdage tilbage, eller storløb tilbage. Men et af dem, der i hvert fald er tilbage, det er Grand Circle-løbende. Og på fredag i Skive, der skal vi se de 4-årige hopper i Grand Circle. Godt felt, 12 styks og nogle rigtig dygtige hopper. Faktisk vil jeg sige, alle de bedste, vi har i årgangen, de møder hinanden her. Sindssygt flot løb. Rigtig, rigtig flot løb. Det er et løb, der er blevet meget åbent, fordi at flere af favoritterne har fået dårlige startspor. Helt ude på vingen eller sågar om i anden række. Og de mere outsider-betonede heste har fået de bedre startspor. Det gør det jo rigtig åbent. Hvordan vil jeg afvikle, eller hvordan ser jeg et løb, som vores Grand Circle her bliver afviklet for hopperne? Jeg kører jo selv en meget starthurtig hest i startspor 1 her, et godt swagger. Og jeg kan vel være med til at afgøre, hvem der skal slippes til spids, da hun er vældig starthurtig og kan selv afgøre, hvem der skal sidde foran hende, hvis eventuelt er der nogen, der skal det. Så taktikken holder jeg lidt for mig selv i forhold til, hvad jeg tænker. Men God Swagger er for mig at se den mest starthurtige med det bedste startspor her. Der er jo heste udefra, som kan åbne, og det vil de selvfølgelig også prøve. Og så kan der blive lidt køring. Og det kommer så til at gavne favoritterne, som for mig at se sidder om i anden række. Gonna Be Shadow, Global Yankee, Gurli CN, Gabby CN. Gurli Tinghøj og Gabby CN. Jeg kunne sådan set nævne stort set hele feltet, for som sagt, så er det et godt felt. Der er ganske få af dem, der starter her, som jeg mener måske ikke lige har sejrschance, men ellers er det løbsafviklingen, der kommer til at afgøre, hvem vinderen er. Som sagt, så bliver der køring på det, tror jeg på, at det gør, og det kommer til at gavne nogle af dem, der sidder lidt ude eller om bagved. Og når jeg kommer dertil, så skal jeg jo også give dig en vinder, og mit vinderforslag til dig i løbet, det bliver hesten 6 Golden CN, som Flemming Jensen igen selv hopper ombord i på, eller hvad det hedder. Golden CN har jo ikke rigtig gået noget efter sin derby-sejr for mig at se. Der har ikke rigtig været det samme tryk i hende, men hun har også været lidt uheldig og så videre. Men jeg synes, derby-sejren viste jo, at når Flemming sidder i vognen, så sker der lidt ekstra, og så har hun virkelig et snit over sig. Hun har jo vist ved flere lejligheder, at hun er en af overgangens bedste hopper. Så med tanke på et lidt bedre startspor end medfavoritterne, som sidder om i anden række, så tror jeg på, at Flemming Jensens tilstedeværelse bag Golden CN gør, at han er min vinder af dette års Grand Circle for 4-årige hopper i Skive. Se, samme dag, der har vi jo DM for de 5-årige hopper. Lidt tyndt felt, synes jeg, man godt kan sige. Men når det så er sagt, så er det jo et lille felt på 7 styks, hvor der er et par stykker, der stikker lidt ud. Og der tænker jeg særdeleshed på hesten 1 Fejnelli Hastrup, og så Morten Friis' 5 Freja Skovsende. Mit vindertip, det går til hesten 1 Fejnelli Hastrup med Thomas Demand Andersen. Den har fået det bedste startspor, hun er pæn hurtig fra start. Hun kan sidde herinde og få det rigtige rygløb og eventuelt udnytte det her open stretch, som der jo er i Skive. Så får han det rigtige rygløb med hesten, så kan hun altså afslutte virkelig vast i et opløb. Og når det er begrænset konkurrence, og med bedst startspor, og med tanke på open spreads, så bliver hun mit vinderforslag i DM for de 5-årige hopper den her omgang. Altså, tredje løb, V5-spillets anden afdeling, hesten 1 fra Nelly Hastrup. Min bedste vinderchance til denne her fredag, den skal vi selvfølgelig også have med, det er uden for V-spillene. Det er frem i 9. løb, der kører jeg hesten 4 High Five EM. Hun går ud i et felt med bare 8 deltagere, startspor 4 på 1600 meter autostart. Hun er rigtig hurtig fra start, kommer til at sidde med frem undervejs, og kan også have lidt gavn af, at der både er open stretch og andet at vælge imellem.
har gået nogle, hun har haft en løbspause, men gået nogle sindssygt gode arbejde, og så særligt i søndags var et rigtig godt arbejde for hende. Hun står godt i løbet, synes jeg, og hun kan være med fremme, hvis at hun får bare en lille smule race lock. Jeg tror faktisk godt, at hun kan være med helt derfremme. Det er min største vinderchance denne her fredag. Så med det, med tanke på, at det snart er juleaften, trods 17 grader udenfor i går, så vil jeg ønske jer alle sammen en rigtig god fredag. Jeg håber, I får en god Grand Circle-dag, og jeg håber, I får en rigtig god skilling i lommen, når I har været igennem V4 og V5-spillet. Og er det gået helt galt, så spil et vinder af plads på min køretur frem i 9. løb. Det tror jeg på. God fredag!